Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. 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 Hundevalp. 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 Kanin. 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 Su. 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 Su.
klasseværelse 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 bestil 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 skrivebord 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 dør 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 etage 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 svin svin et hundevalp et hundevalp kanin kanin su su klasseværelse klasseværelse bestil bestil skrivebord skrivebord dør dør etage etage blomst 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 vind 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 lektie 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 krit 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 studerende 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 stol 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 læme læme læm læm hånd hånd hånd
hånd, ben, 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 fod, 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 blomst, blomst, ven, ven, lektie, lektie, krit, krit, studerende, studerende, stol, stol, læme, læme, hånd, hånd, ben, ben, fod, fod, ansigt, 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 øj, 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 næse, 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 ører, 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 mund, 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 hals, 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 mad, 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 bøf, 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 brød, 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 slik, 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 ansigt, ansigt, øj, øj, næse, næse,
Øer. Øer. Mund. Mund. Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. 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 Æg. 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 Fisk. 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 Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. Fisk. Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt.
Tæt. Tæt. Tæt. Komme. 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 Se. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortæl. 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 Sæd. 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 Stå. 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 Tæt. Tæt. Komme. Komme. Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortæl. Fortæl. Sæd. Sæd. Stå. Stå. Begynd. Begynd. Begynde. Begynde. Start. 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 Opkald. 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 Gør. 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 Gør.
Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Terninger. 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 Koge. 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 Bage. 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 Sted. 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 Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. Gør. Hjælp. Hjælp. Vær godt. Vær godt. Terninger. Terninger. Koge. Koge. Bage. Bage. Sted. Sted. Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Tro. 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 Købe. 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 Løb. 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 Hoppe. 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 Dans. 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 Spille. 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 Fangst. Fangst. Fangst.
Fangst. Syng. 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 Svømme. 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 Vil have. Vil have. Tår. Tår. Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syng. Syng. Svømme. Svømme. Skære. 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 Tegne. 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 Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved.
Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde. Møde. Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. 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 Vente. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig.
Tidlig. Tidlig. Tidlig. Nu. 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 Meget. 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 Hvornår? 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 Hvor? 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 Lykkelig. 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 Pæn. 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 Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Ud. Ud. Meget. Meget. Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor? På. På. I. Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hid. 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 Warm. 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 Warm.
Sød. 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 Stor. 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 Lille. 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 Ren. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hid. Hid. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. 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 Purdy. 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 Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. Høj. Høj.
høj, lav, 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 lang, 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 våd, våd, hurtig, hurtig, langsom, langsom, godt, godt, dårlig, dårlig, hårdt, hårdt, let, let, høj, høj, lav, lav, lang, lang, kort, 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 gammel, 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 færdig, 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 rik, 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 farve, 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 grøn, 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 rød, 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 gul, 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 sort, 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 kort, kort, gammel, gammel, ung,
Fertig. Fertig. Reik. Reik. Faul. Faul. Grøn. Grøn. Rød. Rød. Gul. Gul. Sort. Sort. Blå. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Bryst. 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 Skulder. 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 Tommelfinger. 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 Blå. Blå. Dyr. Dyr. Delfin. Delfin. Elefant. Elefant. Slange. Slange. Bryst. Bryst. Skulder. Skulder. Tommelfinger. Tommelfinger. To.
to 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 ten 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 mail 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 knæ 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 tilbage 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 albu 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 Lee Arme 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 tandlæge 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 læger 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 to to tand tand mave mave knæ knæ tilbage tilbage albu albu læge læge arme arme tandlæge tandlæge læger læger politimand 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 brandmand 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 familie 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 for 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 for
Mor. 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 Forældre. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Datter. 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 Søn. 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 Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. Får. Får. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. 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 Onkel. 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 Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. Penalhus. Penalhus.
Pinalhus. Viskeleder. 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 Notesbog. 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 Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Pinalhus. Pinalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Saks. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad.
Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel. Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Kasket. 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 Stoler. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Sokker. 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 Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj. Tøj. Kasket. Kasket. Stoler. Stoler. Jakke. Jakke. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sokker. Sokker. Skjorte.
Skjorte. Skjorte. Skjorte. Sport. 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 Cykel. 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 Fodbold. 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 Undersøgelse. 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 Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Skjorte. Skjorte. Sport. Sport. Cykel. Cykel. Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Tale.
Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. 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 Lagermad. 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 Hugge. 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 Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Tælle.
Tælle. Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. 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 Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. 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 Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge.
God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. Mailing. Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. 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 Kontakt. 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 Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Følge. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had.
Had. Had. Had. Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Trøm. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søn. Søn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Pluk.
Sitte. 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 Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Sæt. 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 Post. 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 Sinde. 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 Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. Pluk. Sitte. Sitte. Passer. Passer. At vise. At vise. Sæt. Sæt. Post. Post. Sinde. Sinde. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lilla. Lilla. Lilla.
Lilla. Følelse. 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 Vred. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. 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 Undskyld. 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 Vær. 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 Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær.
Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk. Smuk. Grim. Grim. Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Billig. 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 Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Vund. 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 Sy. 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 Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Vund. Vund. Sy. Sy. Lige.
lige, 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 sikker, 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 sikker. Tørstig, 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 tørstig. Tyk, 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 tyk. Svag, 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 stærk, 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 stærk. Begge, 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 begge. Et kors, et kors, et kors, et kors. Rundom, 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 rundom. Lige, lige, sikker, sikker. Tørstig, tørstig, tyk, tyk, tynd, tynd, svag, svag. Stærk, stærk, begge, begge, et kors, et kors, rundt om, rundt om. Baglæns, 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 bag, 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 bag. Måske, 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 måske. Aldrig, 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 aldrig.
temmelig, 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 sammen, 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 sammen. Før. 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 Altid. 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 Mellem, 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 så længe, så længe, så længe, så længe. Baglæns, baglæns, bag, bag, måske, måske, aldrig, aldrig. Temmelig, temmelig, sammen, sammen, før, før, altid, altid. Mellem, mellem, så længe, så længe,